Nej. Jeg vil bare prøve. Det ved jeg sgu ikke. Skal vi bare prøve det? Nej, men jeg er nok okay tæt på. Jeg er nede under, så. Ja, det gør du også. Ja. Der er nogle biler der. Det var sgu ikke. Ja, det er vand. Ej, hvad sker der for et land? Lige hvis det er der. Det er chakket. Hvor så du? Tage den usi, der ligger der, hvis der ikke er noget bedre. Den har et eller andet. Nej, en M16 lige her. Yes. Tag nu den i stedet her. Så du absolut skal være på plads. Det er jo heller ikke det værste at starte med, kan man sige. Nej. Sgu okay. Du var ovenpå, var du? Jo, jeg var ovenpå. Jeg er også ude igen. Ja. Jeg hoppede bare ud. Nej, backpack. Så skal jeg ikke løbe bier for det. 100. Jeg kan ikke se nogen biler lige her ude i vejen. Altså, kun lige ude for en hvide cirkel. Kun lige ude for. Det kunne være godt, hvis vi lige kunne finde en bil, der kan køre ned til byen. Så der ikke, vi kan nå at løbe dernede. Hvad kan du låse op? Du kunne godt låse den op herindefra. Så bare stille op og vente. Og en shotgun mere der. Det vil jeg gerne bare se en backpack. Det gør jeg i hvert fald. Ses lige med. Der skal også være ikke skidt over. Tror du, vi kan... Ja, jeg tror ikke, vi kan finde en køretøj inde i bilen her. Så løber over. Det tror jeg. Prøv at løbe over til vejen herovre og kigge os, så der skulle være en her. Du kan bare løbe ned og begynde at løbe. Yeah. Jeg tror i hvert fald ikke, der er andre herovre. Eller? Nej. Jeg kan godt nok ikke lige se noget her. Jo, der holder en bakke her. Ja. Jeg lukker jer, så kommer jeg ned til dig. GG. Ja, jeg løber ind i en hjælp. Jeg ved ikke, om der er nogle steder, der er bedre at lute end andre.
Jeg plejer i hvert fald at få, hvad jeg skal bruge, når jeg looter en blok. Jeg plejer der både at være shotgun og rifle. Det er ikke altid der er scopes, men... Se hvad? Det er scopes. Ja, det er scopes. Snipe. Ikke dårligt. Jo, hvis man skal åbne alle dørene, hvis du kun trykker én gang, så åbner man kun over i førersiden. Det er fedt, hvis der også lige havde været et scope. Det tror jeg ikke, der. Hvad sker der for? 3 forskellige rum, der ligger der en backpack i hver. Der er alle 3 level 1. Jeg synes ikke, det var noget fantastisk, jeg fandt inden blot. Jeg har heller ikke fundet noget for fælles af. Jeg har ikke samlet en eneste ting op. Ikke en ting. Jo, SQS'en, så er det her. Tænker bare en blok til. Der er en AKM her, hvor jeg hvis du hellere hvad det er. Hvad er det? Ja, den er på SQS'en. Jeg ved ikke, om du vil snakke. Jo. Hvor er den? Der. Så lad os gå ud af den. Der ligger en skar herinde, hvis du mangler en. Det er fint. Nu skal jeg bare have noget scope eller. Den skal ikke meget her. Måske jeg siger det, og være lidt sådan noget. Der er sgu nok ikke mange blokke endnu. Det er noget, jeg siger. Jeg tror, der er tom derinde. Jeg tog lige skud til Eko. Det var lige 30. Tag et par etager den her. En måske. Så langt, så har vi sgu ikke. En stregepande. Shotgun. Det er ikke en skid. Der er masser af AKM-skud herinde, mand. Jeg har 30 på 165. Så bare tage et par pakker, hvis du kan bære det. Ja, så skifter jeg så også lige til AKM i stedet for den Nå. Skal vi se at køre måske? Ja, det tror jeg. Jeg tror ikke, at det går med. Bare tage den her. Det er ham smadret, jeg skal.
Never. Yeah. Tjek det der. Det var godt. Jeg er indenfor. Mhm. Knapperne. Backpack level 2. Du mangler. Nej, jeg har en level 3. Jeg fandt 4 scope. Yeah, baby. Jeg har også 3. Har du 3 4 scope? Nej, level 3 backpack. Aha. Level 2 politivest, hvis du mangler. Det har jeg også. Jeg har level 3. Nej, den rykker sig igen nu. Ja, det gør den. Der er 3 minutter eller andet nu før. Rigtig bevæger. Ja, du har gang 4 scope, siger du. Yeah. Smed du altså ikke lige sniper? Nej, jeg smed M4, M16, hvad den hedder. Kan du Så også jeg ikke rigtig... Hvad? skal jeg sige, om du kan tjekke helt ud, eller om den er... Nej, jeg kan godt se. Men der er ikke en skid her. Der er ikke langt ind i den hvide. Spørgsmålet er, om vi bare skal ned og tjekke det her, der er lige hernede. Det var godt. Du kan tjekke det kar. Jeg vil tjekke computer bare ikke. Fedt. Så sætter du dig bagpå, din idiot. Er der ikke åben der? What the? Hyggeligt. Yep. Og de vendte om. De kommer begge to efter os nu. Mhm. Sikkert. Jeg ved ikke, hvor de er henne nu. Pas på! Jeg kører, jeg sidder og kigger bagved. Kom efter. Jeg siger bare, jeg sad og... De kører derovre, de kan ikke se det. Må ikke, de kan se. De kører over bakken. Var ikke der været nogen her? Jeg sagde, de i hvert fald være gode til det. Alt der er i huset er lukket. Jeg kigger, om jeg kan se dem. Hvad? Så jeg kigger lige, om jeg kan se dem. Kan jeg ikke. Nej, jeg vil ikke se dem. Der ligger holographic site herovre, hvis du slet ikke har noget. Jeg har gang 2. Ja. Så bedre end ingenting. Mhm. Så helt op, der er lidt færre liggende. Der er gang 4 her. Det ligger lige midt i rummet. Eller derovre, ja. Så kan man lige skifte. Måske er der et eller andet, eller hvad? Det tror jeg ikke. Jeg kan høre nogle skud. Der. Det kan jeg også. Hvor det er det, ved jeg ikke. Det er da ikke efter os, han. Nej, det tror jeg ikke. Har der også 4 gange scope herovre. Nå.
ikke så, om det er så langt væk. Nej, jeg ved ikke, om det er de huse over ved siden af os. Nu. Eller jeg tror faktisk, det er lidt op ad bakken, men der er alle mulige fucking træer vejen. Så det er sgu ikke til at se. Vi ser, hvor den går hen, den videre det. Tænker jeg. Så finder ud af, hvad vi gør. Det ligner stadig ikke, de ligger og kører rundt derovre. Kan du se dem? Nej, jeg så den lige op over en baktop før. Der løber en ned foran. Ude i marken. Den rykker sig ikke så langt, så vi behøver ikke at tage bil, hvis vi ikke giver os position. Og der. Han læser. Ja. Og der var en lige foran mig også. Der var en, Nå! Jeg nokker ham derud. ja, der var en herovre. Han kaster sig ned bagved. For siden af jeg også, tror jeg. Jeg ved slet ikke, hvor det der er. Jeg dræbte ham. Nej. Okay, armen er den døde, så de var sammen. Det lød som om, der kom skud over fra venstre også, men det er nok bare lyden, der fucker. Tror du, vi skal loot den? Jeg ved ikke. Jeg ved ikke, hvor langt væk han var. Bare herovre. Skal vi se hurtigt. Kigger bare lidt hurtigt. Han har ikke en skid. Ikke en skid eller noget. Han har level 3 vest, hvis det er. Og level 3 backpack. Jeg har backpack. Har du 3 vest selv, eller hvad? Ja. Så ikke engang hvad hjælp han havde. Han havde... Det ved jeg sgu ikke. Ikke nogen. Skal vi lige tjekke den anden også. Lå han ikke her? Hvor fanden er det, du er? Der. Han har gang 4 scope. Han har også kun lidt hjem, så er der jo. Nå, det må jeg sgu lave. Jeg skal lige have en energy drink. Hej. Så. Det kan jo selv være. Nej, jeg spiller med Dale. Om 10 minutter. kills. 38 kills, eller hvad siger du? Ja, om 38 kills. Nå, ja. Ja. 36, vi skal ikke lave os selv. Ja, det var det. Det var alt dumt. Det kunne være fedt til sidst lige dræbe hinanden samtidig. Ja, 3, 2, 1. Om bag et eller andet træ. Jeg bliver down lige lidt, hvis de rammer. Jeg lå der med en sten. Sådan, jeg nok en af dem ud. Fedt. Ej, jeg skal reload. Der er flere, der kører også en bil. Han er omme bag stenen dernede. Nice. Og bilen kørte over mod vest. Har du healer op? Jeg er på vej til healer. Okay. Jeg har drukket Red Bull. Sjovt, at det healer, men jo. Ja. Jeg skal op til et træ her, og jeg kigger rundt.
udenfor. Så kan vi se, hvor den flytter sig hen. Ja. Jamen, jeg er der allerede nakket et par stykker. Ja. Okay. Det er ikke engang så langt igen, faktisk. Der kom fra begge sider. Ja. Der er også skud herovre. Det er jo ude for cirklen, ikke? Jeg synes bare, jeg hører skud. Jamen, jeg kan også godt høre det. Så det lyder som om det er op for kirken, måske. Eller over bagved derovre. Selvfølgelig skal der ligge sådan en fucking by, mand, vi skal igennem. Jeg tænker, vi skal op til den kirke der. Den er nok nemmest at gemme sig bag den, tror jeg. Jeg kan se en, men han er ude for det blå, så. Hvor er han? Der, fik ham. Det er nok ham, vi går her. Jeg tror ikke, vi skal den vej her. Ja. Jeg forstår ikke, at Morten han kan spille med det der auto der. Jeg kan slet ikke styre det der. Den der auto. Nej, jeg prøvede det før. Jeg ved det sgu ikke, mand. Det... Jeg synes, det er uanset hvad, så det er underligt. Jeg kan ikke se nogen i kirken. Nej, Men derfor er det ikke eksklusivt med, at der ikke er nogen. det er rigtigt. Så er lige shotgun fra. Jeg skifter også lige til AKM. Så. Vi er stadig ikke indenfor. Spørgsmålet, Nej. skal vi venstre om eller højre om? Lad os gå højre om, skal vi? Det vil vi gøre. Så er der ikke lige så mange bygninger. Så Der er en derude bagved. Ja, jeg nåede godt at se ham. Og han kigger om med den der busk. Der. Sidder der. Nokket ud, han er nokket ud. Ja, jeg ramte ham også 2 gange. Han er om bag ved træet, hvis vi kan dræbe ham. Nej, der er nogen, der skyder efter os. Der bagfra, over ved bakken. Jeg nokkede den ene ud. Jeg nokkede den anden ud. Fucking dope, man. Sådan. Skal vi lige have en energidrink. 2 skud, 2 kills. Bum bum. Yes. Hvor mange har du nakket nu? Hvor er det? Nej, 4 eller 5 eller sådan noget? 6, tror jeg, der står. Yes. Yeah. Men Vi skal videre. Der kører en bil over på bjerget over. Men vi bliver nødt til at løbe nu, vi skal hjem. ja, måske ikke. Altså, jeg har 3 af den her. Jeg tror, jeg det er. Yeah. Sådan. Eller, jeg fortsætter bare. Nå. Jeg tror ikke, der er nogen her. Det lyder som om, de er over på bakken herovre. Ja. Men altså, det kan Og vi skal heldigvis ikke så langt igen. Det er ikke i den modsatte side. Jeg tror, det er en fordel at prøve at gå op her i bygningen, lige så man kan se nogen herfra. okay. Jeg har begge to højt. Begge to skub. Ja. Det er jeg kan se en. Jeg nok ham ned. Nice. Hvor var det? Over på bakken. Han skal der. Jeg kan slet ikke se dem. Op på bakken. Ja. Ej, jeg kan ikke ramme den sidste. Men jeg så en, der løb ned foran bakken også. Der højre ramt. Så du ham den anden, der løb? Ja. Jeg ved ikke. Det kan være, at vi skal rykke os nu. Nu har vi stået et sted meget. Ja. Eller hvad? Ja, lad os rykke os, fordi nu der kommer mange skud heroverfra. Mhm. Skal vi helst ikke ud i det åbne? Skal vi ned over bag den blå container derovre? Nej, det er også udenfor. Hvor fanden kan vi komme hen? Ikke nogen steder, mand. Der er bare ingenting. Er der nogen sten eller noget? Nej. Og du er næsten oppe i containeren, i det mindste. Jamen, det er stadig udenfor. Hmm. Jeg ser, nu har de en kæmpe fordel, dem der er oppe på bakken. Og jeg kan se en helt der.
Og du lever bare. Ja, det er fordi, jeg tænker lige nu skyder de på hinanden, så kan man måske nå om bag en af træerne her. Ja. Eller i hvert fald over til en sten hernede. Fandt jeg en sten? Ja, det er. Kom her på. Jeg ved, der er nogen oppe på bakken, ikke? Ja. Det ved deroppe fra. Og jeg så en, der løb på den anden bakke helt over bagved. For opsat hernede, skal vi vide, hvad? Jeg ved det ikke. Det kommer lidt an på, hvor cirklen bevæger sig her. Skal vi se? Det kommer også an på, hvor fanden de kommer fra. Vi sidder pænt godt lige nu, tror jeg. Den stopper lige bagved os. Så hvis vi kan holde os i live her, indtil den går ind. Så kommer der ikke nogen bagfra. Nej. Der er kun 8 tilbage, Peter. Ja. Og der er en oppe ved stenen der. Der. Jeg kan ikke... Jeg ramte ham. Ja. Jeg kunne ikke se ham. Jeg kunne lige se det der blod, der ramte. Men han har bakken der, så han kan bare gå over på den anden side. Ja, lige om lidt, så skal han bevæge sig. Jeg ved ikke, hvor det kom fra. Det ved han ikke. Der. Han knokker en ud. Den er ikke ham. Nej, han er død. Han er nok ud, men øj. Nej, der er en mere. Fuck. Jeg ved ikke engang, hvor det er fra. Ja, det er. Kan du raise mig? Skal jeg virkelig sidde op for at gøre det? Ja. De er stadig oppe ved stenen der. Jeg håber ikke, det går. Han løber over til Ja, han løber videre nu. og du kan se dem også. Og jeg kan klikke mig der. Der er en ud. Okay, nice. Jeg tager lige først af. Han er færdig. Begge to? Nej, den anden, han fortsætter bare med at løbe. Jeg har ikke set med. Okay. Der var nogen over til venstre også, skal jeg lige høre. Ja. De skød godt så efter ham. Ja. 4 tilbage. 4. Vi er imod et andet hold, Peter. Ja, eller 2 enkelte, ikke? Men vi bliver nødt til at rykke os. Ja, på vej. Jeg har stadig 1 minut. Skal jeg også blive siddende, eller hvad? Det er svært at sige. Det skal nok være stille. De kan ikke være mange steder. Nej. Nu er jeg på vej ud af cirklen her. Bliv. De venter til sidste øjeblik med at løbe frem. Ja. Så det kan være, at du skal begynde at bevæge dig. Det er Ja, det, ja. det er det gjort. Spørgsmålet er, hvor de kommer fra. Det ved jeg ikke. Men jeg har shotgun frem, så hvis du har automatvåben, så selvom de kommer tæt på, så burde vi have en god chance. Du er stadig udefra. Ja. Jeg er bange for, at de kommer bagfra. Ja, jeg ved, hvad du mener. Det er også fordi, jeg tror, at det der third person view, hvis de kigger opfra, så kan de se os. Ja. Nej, vi skal længere frem nu. Ja, men der er stadig 1 minut. Men hvor fanden kan de være? Men jeg ved det ikke. De kan næsten begynde at være herovre. Der kravler en her.
for. Ja. Nej, bagfra. Bagfra. For helvede. Nej. Selvfølgelig kommer de bagfra.